ting tidligere. Altså en gruppe kan blive et individ i sig selv, kan få sin egen styrke i sig selv, kan man sige. Men det er faktisk individet, som er med til at skabe det. Så man giver også noget, som psykologisk giver man noget af sig selv ind i en gruppe. Og håbet er, at man får noget tilbage, kan man sige. Det der er udfordringen med mange netværk, og vi var lidt inde på det i går, med den her, det er, at der kommer mange ting i spil i et netværk. Fordi hvis vi snakker om proces og struktur, så er mere for mine erfaringer, der har været ude, og jeg tror, jeg har været inde på det i går, det er, at mange teams går direkte på indhold. Altså på snak om noget. På indholdssiden. Uden egentlig at forholde sig til processiden. Altså processuelt, hvad er den fede måde at køre det her på. Så det er nok noget af det, som vi vil sætte meget fokus på, det vil være det processuelle her. Det er strukturen i, hvordan alle vi gør sådan. Hvordan holder vi netværksmøder, kan man sige. Hvordan gør vi det på en god måde. Og bare lige for at give en lille psykodynamisk model på det, så kan man sige, at der kommer nogle mennesker ind i noget, lad os sige, det er et netværks, et erfamøde, og så kommer der et eller andet ud. Spørgsmålet er jo så, hvad det output, hvad er det, der bestemmer det output? Altså det, man kommer ind håbefuldt ind i netværksmødet, de 3,5 timer, man nu er, og så kommer der et eller andet ud. Men hvad er afgørende for det output, der kommer ud af det? Det var noget af det, vi var inde på i går. Der var noget indhold og en rigtig proces, struktur osv. Psykodynamisk, så kan man sige, at der er sådan 2 temaer i spil. Det ene, det er kan man sige, noget, man kan kalde det målrationelle. Det er det rationelle, strukturen i måden, vi holder møde på. Altså, hvordan er det, vi egentlig holder vores møde? Hvordan starter vi mødet op? Hvordan arbejder vi alle sammen med plenum i 3,5 timer, eller deler vi gruppen op undervejs? Altså, hvordan er det egentlig, vi strukturerer vores møder? Det kunne man kalde det målrationelt. Jeg tror ikke, det skriver så godt. Ja, bedre. Så det er alt det, der hedder struktur og processen, og hvor skal vi egentlig hen med det her møde, hvad er formålet med mødet, og hvad er det konkrete mål, vi skal have ud af det her møde, og hvem siger hvad, hvornår, hvem tager mødelederrollen, og alle de der kan man sige, rationelle ting. Og så er der et andet felt, som også er til stede, når vi er sammen, og det er det, som Freud begyndte at skrive om, som mange andre senere har arbejdet videre med, nemlig det psykodynamiske felt. Og nogle af jer, der har arbejdet med coaching en til en, I vil nok opleve, at hvis vi prøver at overføre coaching en til gruppe, så opstår der nogle andre mekanismer, hvor man nogle gange kan undre sig. Hvorfor kan jeg ikke bare bruge min coachværktøj, som jeg der har taget coachuddannelserne, direkte ind i gruppen? Altså, hvad fingeren sker der? Hvad er det for noget, der gør, at gruppen reagerer på andre måder? Og det er jo det psykodynamiske felt, kan man sige. Det som kan man sige, det psykodynamiske teori, der siger noget om, det er, at den siger, jo mindre målrationalitet er, jo større, jo mere rum bliver der for alle mulige psykodynamiske mekanismer. Lad mig give et eksempel. Hvis der ikke er en mødeleder, jeg tænker, et netværksmøde med 9 mennesker, det kræver klar mødeledelse. Det vil jeg sige. Det kan godt være senere, når man kender hinanden rigtig godt, at der er gået 2 år, eller og det begynder med at stadig sige, at der er brug for mødeledelse. Hvis man ikke har en mødeleder, hvad sker der så i gruppen? Så begynder der, så begynder der nogen, der tænker, man kan mærke sin egen irritation over, at der ikke er noget, nogen der ligesom tager til den og gør noget. Så tænker, nu må jeg hellere gøre det. Et eller andet sted er der en, der siger sig selv, og så er der måske en anden, der også gør det. Og så er der måske nogen, der gør det og tænker, det er behageligt, nogen, der begynder at totte sig om, hvem der skal sige hvad og hvornår og sådan noget. Jeg tror, jeg trækker mig lidt. Jeg tror, jeg bliver lidt stille nu, i virkeligheden bare. Og måske kan det være næste gang, at jeg skal noget andet næste gang, vi skal holde netværksmøde. Det kunne ikke godt være, hvad er det noget vigtigt, at skulle næste gang? Altså, man kan sige, hvis vi ikke har styr på det målrationelle felt her, kan man sige, så giver det plads til alle mulige psykodynamiske mekanismer.